Så er jeg hjemme igen. Kommer de tanker om, jeg har glemt de 2 kasser. Jeg har glemt 2 kasser fra kælderen. Så jeg kan også lige gå ned igen. Gå ned igen og lige har tøj på. Så lad os gøre det. Nu sådan en 17 kroners slik. Så lad os lige, hvad kender du mere om købe en cola, men den satte jeg til side. Det blev så 12 kroner. Så vil jeg have en pose slik i overmorgen onsdag eller sådan noget. Så jeg fik smidt den der Arla-kasse ud. Så. Det er de der i køleskab, fordi det er varmt hele tiden i lejligheden. Så putter slik og chokolade, putter køleskab og kage og brød. Så det er nogle nye nogle. De smager så, det er ikke stærkt, det smager sådan lidt mentolagtigt, sådan nogle gamle Anders Sand-biler, Ford T-agtigt. Så de her saltede sild her, lige spise ned, jeg vil lige gå ned og hente de der kasser der.